Tine Østergaard, hvor langt tror du, I kommer til VM? Jeg håber da på, at vi kan gå hele vejen. Det er det, vi er kommet herned for, og det er det, vi spiller hver evig eneste kamp for, så det håber jeg da på. I er så, det er ikke blevet nemmere efter I tabte med Serbien. Før VM, der spurgte vi danskerne om, hvor langt I regner med, at I vil komme. De fleste svarede, at I vil komme til kvartfinalen eller semifinalen. Tror du på, at I kan leve op til det? Det håber jeg da. Altså, vi går ind til hver evig eneste kamp for at vinde, og vi har kæmpet rigtig godt. Det var ærgerligt, vi tabte til Serbien i går, men jeg er sikker på, at hvis vi spiller en rigtig god kamp mod Brasilien, så ser det fint ud. Tror du, I vinder over Brasilien? Det håber jeg da på. Altså, hvis vi spiller ligesom vi gjorde mod Serbien og får løbet lidt flere kontra og scoret på vores chancer, så tror jeg, det ser rigtig fint ud. Du er selv slutrundedebutant. Hvordan synes du, at din første uge er gået? Jamen, jeg synes, den er gået okay. Det spilletid, jeg har fået der, synes jeg har bidraget med rigtig mange ting. Det er klart, at man er altid lidt kritisk over for ens egen præstationer en gang imellem. Så jeg håber da på, at jeg kan gøre det endnu bedre i de næste kampe. Tine Østergaard, tak skal du have.